På toppen af vort tag, der sidder to hver dag. Af stien kravler begge hånd i hånd. Og ved den gamle skorsten gør de som regel stop. Og ser på himlen til den runde sol igen står op. Mit navn er Magnus Tagmus, jeg elsker taget her. Der bor så rare mennesker i dette her kvarter. Fra toppen af Decembervej, jeg følger hvad der sker. Mit navn er Magnus Tagmus, jeg er så glad for mad. For spæk og leverpølse, for smør og fedt og fald. Men jeg er allerbedst tilpas, når jeg får ostemad. Jeg elsker gamle oste med stærk og kraftig smag. Ja, det er lækre sager hos sådan en kølig dag. Alene lugten af en ost giver muse velbehag. Og det er mig, der fløjter hver dag på taget her. Så vores tog kan køre med mig som passager. Det er bestemt på vejen her. Det allerbedste sker.